Jeg fokuserer på en sætning i mit liv, og det er, at jeg ønsker at skabe mere empati. Hvorfor gør jeg de ting, som jeg gør? Hvorfor kæmper jeg så hårdt for min drøm? Og det er jo fordi, at i sidste ende, så er det den her sætning, der bare hele tiden har dukket op. For mig gør det dem sådan mere overskueligt. Jeg har et større overblik. Jeg kan fokusere kun på den her sætning, og så alt, hvad jeg laver, om det er så en bog, jeg udgiver, eller jeg laver de her videoer, så er det bare med hensigt på at skabe mere empati. Det er min måde ligesom at gøre det på. Jeg vil meget hellere være på en mission i livet, at jeg har noget, jeg gerne vil opnå. Jeg har ikke lyst til bare at være en komiker, der bare laver sjov, bare for at lave sjov. Jeg har lyst til at komme med et budskab. Jeg ser ikke en endestation på det at jagte sin drøm. Jeg ser det som en vej. Jeg ser det som en rejse, og det er den, jeg nyder, og det er den, jeg elsker at gå efter. Så der er ikke en endestation eller destination på at gå efter sin drøm. Det er processen, der er vigtig.